At vinde et valg, det handler jo ikke kun om, hvor mange stemmer man får. Det handler også om, at stemmer ikke går tabt. Eller for at være helt præcist, at borgerlige stemmer ikke går tabt. Og derfor vil jeg gerne benytte lejligheden til at sende en offentlig invitation og en appel til de øvrige borgerlige partier. Skal vi ikke være enige om, at det allervigtigste ved dette valg er, at vi kan fortsætte et borgerligt styre i Høje-Taastrup Kommune? Skal vi ikke være enige om, at ikke en eneste borgerlig stemme må gå til spilde? Og skal vi borgerlige partier ikke være enige om, at ingen ønsker en situation, hvor der er borgerligt flertal i de afgivende stemmer, men ikke bliver det i byrådet, fordi borgerlige stemmer går tabt? Og skal vi derfor ikke være enige om at undgå borgerlig stemmespil ved at have et borgerligt valgforbund? Man hører nu, Michael, kunne I jo indvende. De har jo heller ikke et valgforbund på den røde side, så de får jo også stemmespil derovre. Så går det ikke lige op. Og først og fremmest vil jeg sige tak for spørgsmålet. Og nej, det går ikke nødvendigvis lige op. Det er jo det forunderlige ved valgmatematik. Det afhænger helt af, hvordan stemmerne falder. Det er nemlig ikke sikkert, at der bliver stemmespil i rød blok. For hvis stemmerne i rød blok falder nogenlunde, så det stemmer med hele mandater, så bliver der ikke noget stemmespil. Det er jo ikke sikkert, at der bliver stemmespil i blå blok, hvis vi ligesom sidst har to valgforbund. Vi kan jo være heldige. Men kære venner, det er jo lotteri. Det er jo et lotterispil. Kan vi tillade os det? Er det det, som de borgerlige vælgere forventer af os? Det tror jeg ikke. Jeg tror, at de forventer af os alle sammen, at vi undgår, at så meget som en eneste blå stemme går tabt. Og personligt har jeg det da sådan, at hvis der er konservative stemmer i overskud, som ikke kan udløse et ekstra konservativt mandat, så vil jeg hellere, at for eksempel LA får gavn af de stemmer, eller at Venstre får gavn af de stemmer, end at de ryger down the drain i kloakken. Og jeg ville tro, at venstrevælgere for eksempel har det på samme måde, at de hellere vil, at overskydende venstrestemmer kommer det konservative Folkeparti til gavn, end at de ryger down the drain. Så derfor min invitation og min appel til alle blå partier, lad os nu samles i et borgerligt valgforbund. Der er langt mere, der samler os, end der skiller os, og ingen borgerlige stemmer bør gå tabt.